Hej alle sammen, hvis det er her Minecraft Gamer i dag, skal spille Minecraft ind på den her verden, som jeg altid spiller på. Yep. Den er der. Det er bare mig, der har sat den også. Jeg har i dag nede ved min moster. Nede ved min moster, som der. Og så har jeg min fætter her, der hedder Mikkel. Kan du sige hej, Mikkel? Hej. I dag skal vi to spille Minecraft, er det rigtigt? Ja. Så kom herover. Vi har jo desværre ikke været med den her gang. Så I kan desværre ikke se. Det lægger lidt. Det kan godt være, hvis jeg lige går ud og ind og går ind på online så med lidt lidt. Ja, det er et æble. Det var hvad og sådan noget, vist. Det vidste jeg rent ikke, man gjorde. Jeg troede kun, når man ødelagde ting, altså sådan træer. Det troede jeg kun, man gjorde. Okay, Mikkel, hvor længe har du spillet Minecraft? Er det sjovt? Okay. Min fætter synes, det er sjovt at spille Minecraft. Det er jo altid noget. Du må egentlig godt skrive i kommentarer, hvem kan I godt lide at spille Minecraft, eller bare skrald? Skriv i kommentarer. Nej, jeg sidder og snakker, og jeg sidder og optager lige nu. Sprokke hernede. Jern. Undskyld lyden i baggrunden, det er bare min fætter, der ser tv. Får du bare tøv, eller hvad? Er du griner de stadigvæk? Det ved jeg ikke, det må du vide. Den der flagmus, den griner, selvom den bliver slået. What the fuck? Det er altså underligt. Ej, op med mig. Jeg skal kraftedeme ikke den igen. Der er en creeper, Okay, nu begynder jeg så at lave et hus. Ja. Jeg er ligeglad. Jeg lægger ikke så meget, som det altid har gjort. Selvfølgelig, guys. Jeg ved ikke, om jeg laver en stream eller et eller andet på et tidspunkt. I må ikke godt skrive i kommentarer, hvordan jeg skal lige et Steam. Ja, stream. Jeg ved godt, hvordan jeg laver Steam, for det har jeg lavet. Og jeg går ind og bliver venner med på Steam. Og så kan vi spille Ubi Strike sammen. Jeg ved godt, det jeg egentlig ikke vil give mit Steam. Nej, men jeg gider simpelthen ikke give Steam. Og jeg håber, jeg virkelig har en god sommer. Det håber jeg virkelig, fordi jeg har haft en rigtig god sommer indtil videre. Hernede ved min moster, det er rigtig hyggeligt, og jeg er sammen med min familie. I dag har jeg egentlig været sammen med min farfar. Det var rigtig hyggeligt. Rigtig hyggeligt. Det er det ord. Hyggeligt. Tak, Mikkel. Der fik jeg lige noget slik. Det så jeg lige derude. Så det? Fedt.
Mm. Ja. Men det gjorde jeg bare på en anden computer, så lavede jeg også slot. Okay. Det gør jeg heller ikke. Jeg er kysten. Hvor lang tid går det der? Den kan jeg godt lide. Tak. Ikke mere. Jeg stoppede på grund af, at jeg havde et par skader med min fod. Det er faktisk egentlig ret sjovt i skolen. Du får lov til, man får lov til at lave rigtig meget, og du har frikvarter. Så har du sikkert 30 minutter til 20 minutter. Jeg ved det ikke helt, fordi det er forskellige frikvarterstidspunkter. Men det er sjovt at gå i skole.
Jeg siger rigtig mange tak, fordi også man kommer til at like, og jeg vil selvfølgelig også tilslag, bare skal komme til at det til. Og så kan jeg se et prøvefunks. Hej, folkens.